Har du taget fars bil? Ha' en god dag. Vil du hellere have den anden? Det ved jeg ikke. Nej, tag bare fars bil. Jeg hedder Victor Satake. Jeg er 15 år gammel, og så spiller jeg til daglig fodbold i Randers FC. Vi træner 6 gange om ugen, og så har vi så kamp i weekenden. Fodbold, det giver mig en masse ting. Jeg tror, det er en lykkefølelse at være fri og bare være sig selv. Man glemmer ligesom alt andet, når man spiller fodbold. Der er ikke så mange ting at tænke på. Så jeg tror helt klart, det er noget, det gør for mig, og det gør mig glad. Min største drøm, det er vel at blive professionel fodboldspiller en dag. Det tror jeg er mange drenges store drøm, så det er helt klart min største drøm. Jeg ved godt, det er svært, men man skal bare kæmpe hårdt nok. Der er en del konsekvenser. Altså, man mister lidt båndet med mange af sine gamle venner fra, hvor man bor hjemme. Kan også til tider blive stresset over, at der ikke er så meget tid, og det er afsted i skole, komme hjem fra træning om aftenen, og så lave lektier, og så skal man ind og tage i seng igen. Så det er meget sådan den rytme, det er hver dag. Så får I noget, enten så står der area lige, og så tal, eller så står der område, og så lige med tal. Lige den søde at tage og bære hen på lærerne. Det, der skal ske nu, det er, at jeg skal til fysioterapeut for at se, hvor meget jeg kan være med til træning. Jeg tænker, der er ingen grund til at gå ned og i hvert fald overgøre det. Du er ikke nede og håbe på kasse fuldstændig. Nej, nej, nej. Der må der drible med kasse. Ja. Man prioriterer rigtig mange gange, om det er fodbolden eller om det er vennerne, der er det vigtigste. Og så bliver man lige nødt til at vælge fodbolden en gang imellem, hvor det måske er lidt træls. Men det er det, der er vigtigst, og man ved, at på den lange bane, så kommer det til at give en fordel. Det er selvfølgelig rigtig hårdt til tider, men jeg tror også, at det hjælper rigtig meget, at jeg har en masse gode holdkammerater, som også går igennem det samme. Så man ligesom, man deler lidt det med dem. De ved også godt, hvordan det er. Så jeg tror, at så har man ligesom dem at knytte sig op af. Så man ikke kun har de venner, som ikke har samme interesser og mere tid, end man nu for eksempel selv har. Så, men også de andre venner, de er rigtig forstående. Så de ved godt, at det er det her, jeg vil. Familie er meget gode til at hjælpe mig. De støtter mig helt klart rigtig meget. Og jeg tror, at de er en stor del til, at det fungerer. Der er jo mange ting, som man offrer, men man vil gøre alt for at kunne nå sin drøm. Det er det her, jeg vil med mit liv. Så jeg tror overhovedet ikke, jeg kommer til at fortryde noget.
Jeg tror, jeg får en masse gode ting med i bagagen.